waters. Six of feet.
36. Thank you.
fine. Right,
langt det der. 8. Og så ses det der. Ja, det var i hvert fald, altså det var, vi gav langt til gjort i hvert fald. Ja, så lige nu. Skal jeg tage den videre? Nå, vi nu er i gang. Må jeg låne de fedt?
66. Thank you.
68. Thank you.
4 før. Thank you.
Jeg synes, det er sådan en rådning over. Thank you.
Yes. Thank you.
var der, du skulle lave whisky. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Jeg troede, der ikke kom i gang. Hvad siger du? Jeg troede ikke, han kom i gang. Thank you.